Velkommen til Kaffepausens hverdagsbetragtninger, som er en noget anderledes serie af videoer. Nogle er seriøse, andre knapt så meget, og i dag må nok gå under kategorien knapt så seriøs. Humoren går måske lidt i retning af noget stand-up-komik, så er du advaret. Men nu skal det heller ikke være alvor alt sammen. Og det kan jeg med garanti love, at det heller ikke bliver den næste knap halve times tid. I dag har jeg en medvært, min kollega Christian, og han har fået lov til at bestemme emnet for i dag. Jeg ved ikke, om det er lige så nyt for dig, som det er for mig, men personligt har jeg aldrig tidligere hørt om begrebet at mellemnyde. Christian får til lige med også lov til at styre showet, så spænd sikkerhedsselen. Hvor med alting er, så skal vi dykke ned i begrebet at mellemnyde, og der er en del seriøsitet i lige præcis det. Men ellers så bliver det en halv times tid på slap line med en masse gak og gøjl og en samtale, der stikker i alle retninger, eller stikker af, vil nogen måske mene. Videoen er tekstet, da vi desværre befandt os nær en trafikeret gade med en masse støj, så det håber jeg, at du vil bære over med. Undrer du dig over, at jeg står her midt i en rapsmark? Bare rolig, det giver måske mening lidt senere. Husk også at se bonusmateriale sidst i videoen, og så vil jeg ønske dig rigtig god fornøjelse. Velkommen til Kaffepausens hverdagsbetragtninger. Jeg venter lige på min medvært, Christian. Og jeg kan nogle tricks. Det kan du. Velkommen til. Tak skal du have. Du har fået lov til at vælge emne og location i dag. Ja. Ja. Og det er jeg glad for. Ja. Det med location, det gik jo lidt i vasken, kan man sige. Og vi kan lige se her, der er jo en nedlagt fabrik. Ringsted Dun. Hvorfor faldt valget lige på den? Valget på Ringsted Dun, det er jo for mig virkelig symbolet på en fabrik. En god gammel industribygning. Og den symboliserer ligesom det her med, at når noget det er halvt eller halvt færdigt, og her har vi jo virkelig eksemplet på det. Så man mellemnyder fabrikken i det her forfald? Enten bliver revet ned måske? Enten bliver revet ned, så der er noget andet, der kan opstå, eller også så kan man jo nyde og tænke på, at kan vide, om det her det kunne blive rigtig godt til noget nyt, noget andet. Det har jeg set mange gange før. Det er det. Det er rigtigt. Men det blev ikke Ringsted Dun. I stedet der sidder vi i en baggård til Dagmarbryggeriet, som vi har fået lov til at låne til formålet i dag. Så tak for det. Og der kan man jo se, at det bliver jo også godt. Slidt. Godt og slidt. Men det bliver godt, når det bliver færdigt. Det er der jo ingen tvivl om. Og du mener, at man renoverer på det her? Der er håb. Om det er de planlægningsfasen? Ja, tidlig. Den tidlige planlægning, ja. Okay, emnet i dag, det er et begreb, som du har opfundet. Ja. At mellemnyde. Hvor stammer det fra? Jamen, for det første, så er det er jo kraftigt overset, det her med at mellemnyde. Ja. Egentlig så stammer begrebet fra et haveprojekt, hvor der skulle stables nogle sten omkring en terrasse. Og dem, der er sådan rigtig meget resultatorienteret, de ville jo knokle på og indtil det her projekt ligesom var færdigt. Der gjorde jeg jo høj grad brug af det her med at mellemnyde. Lave lidt,
kig i forhold til retningen. Hvordan ser det ud? Bliver det her godt, eller ser det ud til, at jeg skal lade være? Og i den der proces med at standse op, betragte, og så meget gerne med en kop kaffe, og så kigge på, om det her det har den rigtige retning, og så nyde, at lige om lidt, så bliver det her virkelig godt. Ja. Så det er begrebet mellemnyde. Ja. Og det her med, at mange har meget travlt med at skynde sig at blive færdige, så vi kan nyde et eller andet stykke arbejde, se et resultat af et eller andet. Det her, det er jo et spørgsmål om lige at tage pulsen, få pulsen lidt ned, tage hastigheden lidt ud, og så betragte det arbejde, som er halvt fuldendt, og tænke på, nøj, det her, det bliver godt. Ja. Det er jo lidt ligesom landmanden. Ja, og det var også det med rapsmarken. Ja. Ja. Fordi landmændene, de kan jo om nogen det her med at mellemnyde. I virkeligheden, landmænd, det er jo, de har jo verdens mest simple erhverv. Der er jo... Prøv lige at sige det til en landmand. Landmand Lars, for eksempel, han en forårsmorgen, så starter han sin traktor, og så kører han ud og drysser nogle frø i jorden. Og så når han er færdig med det, så kører han traktoren ind på plads. Og så næste morgen, så går han jo ud og laver sig en stor kan kaffe. Tager sine grønne gummistøvler på, for det har så nogle jo. Og deres sort labrador. Og så går han ned bagerst i marken. Og så sætter han sig dernede og venter på, at kornet det er kommet op. Og der sidder han jo indtil det bliver sådan sidst på sommeren. Hvor han så skal Det er et meget simpelt liv. Det er det. Men det er det. Og du, det er jo begrebet, det der simple living. Ja, og jeg tænker, det er også måske derfor, at mange landmænd, de er meget sådan værbitte. Det er simpelthen, fordi de sidder ude. De sidder så lang tid nede bagerst i marken. Ja. Så det er jo der, hvor hvis man sådan havde tænkt i guld, så ville landmanden jo først glæde sig den dag, hvor han får høstet sin mark, solgt sit korn, og pengene går ind på kontoen, hvor det regner ned med guld. Ja, og nu du siger regner, så tænker jeg også på, at det regner sådan med jævne mellemrum i løbet, fordi det er jo altid det, der er problemet, ikke? Ja. At der ikke kommer vand nok. Ja. Eller også så er der for meget vand. Ja. Ja. Men man kan sige, undervejs i den proces, fra han ligesom har plantet de der frø i jorden, og så til han bliver træt af at sidde på stenen ude bag i marken og kigge på. Undervejs i hele den proces, der sidder han jo i virkeligheden og mellemnyder. Så sidder han og kigger på, hold fast det her korn, det står flot. Det bliver lækkert, lige om lidt er jeg en holden mand. Så han glæder sig jo lidt på forhånd og tænker på, det har jeg sgu gjort godt. Ja. Interessant. Så det findes mange steder. Ja, det gør det. Ja. Er der andre steder, man kunne bruge det her? Eller man burde gøre det? Jamen, nu kan man sige, nu sidder vi jo her i den her hyggelige gård ved Dagmarbryggeriet. Og det forestiller mig også, det er også et folk, der forstår at mellemnyde. Fordi når de har skænket et øl, en øl i et glas, jamen så er, når de har drukket halvdelen, så er der stadigvæk halvdelen tilbage. Og så kan de jo læne sig tilbage, kigge på deres bryg og tænke, nøj, hvor jeg glæder mig til den sidste halvdel. Og så mellemnyder man jo. Ja. Men så er der nogle eksempler på, hvornår man ikke vil gøre det. Ja. Altså, jeg vil sige, at kirurgen, der er i gang med operationen, der er det måske ikke sådan super passende, at han har åbnet søster Grete og kigger og fundet ud af, at det her det bliver godt, når jeg bliver færdig. Der tror jeg måske i virkeligheden, det er passende, at han gør sit arbejde færdig. Ja. Eller hun. Så, ja. Så der tror jeg lige, der er en undtagelse der. Men er det fordi, vi har for travlt? Eller hvad tænker du er grunden til, at folk først venter, til de er færdige? Jeg tror simpelthen, det er fordi, vi er som mennesker blevet så resultatorienteret. Så det her med at lige trække stikket
og så kigge på, hvad man egentlig har i gang i. Det kan lige så vel være et spørgsmål om at, at sikre sig, at retningen den er ok. At, at det, jeg laver, det er faktisk det rigtige. Så og vi skal hele tiden se resultatet, og vi må også godt lige have to projekter i baglommen, som vi også godt lige må nå at starte op. Men, så du tænker, på, vi er for travlt? Jamen, kig på det, vi har i gang, og nyd det. Nyd det, vi står med lige nu og her. Se om det, du tror på, det bliver godt, og hvis ikke det bliver godt, så nyd lige resten af kaffen, og så ret til. Husk du selv at gøre det, ud over din terrasse? Ud over terrassen? Ja, det synes jeg faktisk, jeg gør. Og måske mest af alt, fordi jeg også er en person, der tænker i billeder. Så når jeg er i gang med et eller andet, uanset om det er det ene eller andet type projekt, så er det et spørgsmål om, at jeg har en forestilling om, hvordan det her det kommer til at tage sig ud, når det bliver færdigt. Og det betragter jeg sådan med jævn mellemrum. Og jeg kan da godt lide en kop kaffe. Og så stå og nyde et halvfærdigt arbejde. Ja. Så længe jeg ved, at det her det er på vej til at blive helfærdigt, så kan jeg sagtens mellemnyde. Ja, fordi det er jo det, så det næste i det, ikke? Man skal færdiggøre sine projekter. Det skal man. Ja. Er det noget, du har opdraget dine børn til? Er du så ligesom gået forrest og vist dem, at det her det er vigtigt? Ja, jeg ved ikke, om de har taget det til sig endnu. Det tror jeg ikke. Jeg kan ikke rigtig se effekten endnu. Nej. Men man kan jo håbe, at der er en langtidseffekt. Sådan så en dag, så husker de på gammel far, der sagde, husk nu om mellemmiddel. Ja. Og at han gjorde projekterne færdige. Ja. Ja. De fleste. Hvad tænker du ellers, man kan få ud af, af det her begreb? Mellemmøde. Ja, altså en ny vinkel i forhold til at mellemmøde, ja. Det er jo, at man kan jo i virkeligheden også lige stands op og så fejre sin 50-års fødselsdag. Så har du også mødet midtvejs, og det kan man jo gøre på forskellige vis. Det er rigtigt, ja. Ja. Men det er faktisk vigtigt, at man husker at stoppe op undervejs, uanset hvad man laver. Og jeg synes også, det er okay, at man ligesom klapper sig selv på skulderen og siger, det her, det har du sgu gjort godt. Ja, hvis ikke der er andre, der vil sige det, så kan man lige godt selv gøre det. For så er man nødt til det. Ja, ja. Det skal jo siges. Altså, der er jo en, ja. En pligt i det. Ja. Nu sidder vi i en gård som den her, og selvom at solen den ikke skinner for en skyfri himmel, så er det jo stadigvæk en fantastisk eftermiddag. Ja, og vi kan også nyde, at det ikke regner. Det er jo det. Ja. Og man kan sige, at der er jo et folkefærd, som for alvor kan spotte sådan nogle steder som de her. Og det er jo sådan nogle projektudviklere, og sådan nogle, der kigger på, hvad kan vi få ud af gamle bygninger. Og så er vi lidt tilbage på vores indledning omkring Ringsted Duen, som virkelig er det her ikon på... på en gammel industribygning. Virkelig sådan en, det jeg forbinder med en fabrik. Ja. Der vil være nogle projektmager, som vil spotte sådan en lokation og tænke, det her det kan blive sådan et fancy, innovativt sted. Sådan lidt New Yorker-vinduer i udtrykket. Hvad kan vi få ud af sådan en bygning? Hvordan kan vi forny den her? Et rigtig godt eksempel er den gamle papirfabrik i Silkeborg. En virksomhed, som gradvist gik mere og mere ned ad bakke, da flere og flere kunderne forsvandt, der var ikke nok penge tilbage i den forretning, og byen tænkte på, jamen, hvad skal vi da gøre? Nu lukker vores stolthed, og gik fra at være en kæmpestor fabrik, til lige pludselig nærmest at være tom og øde. Til gengæld, så ligger den jo som papirfabrik lige ved siden af Gudenåen, lige udmunding til Silkeborgsøerne. Og der er jo nogle projektmager, der har kigget på den og tænkt på, den her bygning, det kan virkelig blive godt. Hvis vi gør det, som de har gjort, og putte nogle caféer, nogle restauranter, alverden, jeg tror faktisk, så der også der er en biograf, så putter alle de her ting ind, og lige pludselig så er der skabt langt flere arbejdspladser, end dem de var bange for at miste, da de lukkede fabrikken.
Så det her med, der kommer nogle nye øjne på, der kommer nogen på, som tænker, det her, det kan blive godt, hvis, eller hvis vi gør det og det, så den retning her, den går hen og bliver et eller andet, som bliver virkelig lækkert, og kan skabe noget andet liv, en anden dynamik. Og hvis man har været der, så finder man ud af, det er jo et fantastisk sted. Ja. Så det er jo ligesom en opfordring til at komme ud og nyde, få idéer, få fat i nogle projektmager, og så få reddet nogle af de her fine gamle ting og sager, som kan ændre liv, format og skabe en hel masse ny energi. Ja. Jeg har et andet eksempel på, man kan sige, det er jo også et spørgsmål om smarte forretningsfolk. På en tur til Indonesien, der kom jeg forbi et sted, hvor der ude foran en bygning stod "We buy junk", og på den anden side af døren "We sell antik". Så det er jo også et spørgsmål om at simpelthen få betragtet det guld, der ligger gemt, og konvertere det til det guld, det måske i virkeligheden er. Ja, det var faktisk et rigtig godt eksempel. Har du prøvet at mellemnyde? Jamen, det synes jeg, jeg gør. Det synes jeg, jeg gør. Jeg er blevet bedre til det i hvert fald. Hvad mellemnyder du? Men det kan være en god middag. Men det kan være alt muligt. Altså lige at stoppe op og betragte ting. Altså det behøver ikke at være noget, jeg selv har lavet jo. Altså, nej. Der gør jeg det sjældent. Men jo, jeg synes, jeg er blevet bedre til det. Jeg kan ikke sådan lige komme på noget. Men en god middag, ja. Eller en god, sådan en godt brygget øl. Det er heller ikke af vejen. Nej. Vejret. Det kan være, jamen, det kan være alt muligt. Lige stoppe op. Og nu er vi jo i Ringsted. Ja. Og her i byen, der har man jo noget, der hedder en Ringsted Festival. Det har vi. Kan du finde på at standse op sådan sidst på fredag aften, og så nyde, at nu er der altså 2 dage tilbage? Altså er der kun én. Nå. Men ja, det kan jeg faktisk godt. Jeg kan også måske ærge mig lidt over, at der kun er én dag tilbage. Ja, men det er jo et spørgsmål om ølglasset er halvt fyldt eller halvt tomt. Ja, altså jeg vil sige, når vi når fredag aften, så er det måske, så hælder jeg måske mere til, at jeg er lidt ærgerlig over, at det vil være slut. Ja. Ja. Og derfor så bliver du lidt længere? Så bliver jeg faktisk så lang tid, så at de må bede mig om at gå hjem lørdag aften og sige, nu er den slut. At vi kommer igen til næste år. Ja. Ja, men det er jo bevis på, at det har været godt, og så må man sige, så har du jo også gjort, hvad du kunne, ja, for ligesom at maksimere. Ja, så jeg vil sige, at jeg er faktisk mellemnyt helt fra torsdag til lørdag nat. Så det er jo faktisk interessant, fordi er det muligt at mellemnyde uden ophold? Det vil jeg faktisk våge påstå, det er. Ja. Lige i den sammenhæng. Ja. Ja. Hvad gør man så, når man har mellemnyt? Altså, hvis du tænker på, at du er sulten, og du har spist, så er du blevet mæt. Ja. Nu er du mellemnyt og gjort det over en længere periode. Ja. Hvad er du så? Hvad jeg så er? Altså, det ville være for simpelt at sige, at du var fuld. Jamen, det er jeg aldrig. Nej. Det er jeg aldrig. Halvfuld så. Mellemfuld. Ja. Ja. Nej, jeg vil sige, det der med, det lige præcis Ringsted Festivalen, det er, jeg vil ikke engang sige, at mellemnyde, det er jo på fuld skrue. Det er fuldnyde. Det er fuldnyde fra start til slut. Der, ja. Ja. Så det var måske ikke så godt et eksempel alligevel. Så måske i virkeligheden, så der hvor du bedst mellemnyder Ringsted Festivalen, det er fra den tid, at du har købt billetten og ind til... Ja, det er faktisk fra den slutter og så til næste år, når den åbner. Der mellemnyder du? Fuldstændig. Ja. Ja.
Og det er jo faktisk uden ophold. Altså det er jo... Ja. Ja, det gør jeg. Det er jo en seriøs reklame for det arrangement. Ja, men jeg har også kun godt at sige. Så det kan anbefales. Ja. Og der kan jeg forstå, at der også er øl fra Dagmar Bryggeriet. Der er øl fra Dagmar Bryggeriet, ja. Det er der. Ja, det var da ærgerligt, at de ikke havde åbent. Ja. Men vi ved jo ikke, om der holder nogle biler. Vi har jo ikke banket på. Nej. Så det kan jo være. Men de kan jo snart høre os, at vi har siddet og snakket så længe. At... ja. Det kan også bare være, at de tænker, om de ikke snart går. Ja. Ja. Det kan man godt håbe på. Men jo, de er... helt til stede til festivalen. Så, og det er god øl. Og det var ikke reklame. Betalt reklame. Nej. Skal de huske at sige. Det var det ikke. Ja. Og nu skinner solen, og vi sidder her i skyggen. Ja. Og det er jo faktisk lidt... Der kan man jo se. Vi kan jo se helt tydeligt henne midt på det her brostensbelagte fortov, ja. At det er jo der, hvor skygge og sol den bliver delt. Og vi sidder jo her og kan nyde, at over lige over på den anden skinner. Side, der skinner solen lige på den anden side. Og der er jo rent faktisk nogen over på den anden side, der får glæde af det. Det er og det der. Kan man jo også godt glæde sig over. Det kan man, og man skal også glæde sig på andres vegne. Det skal man huske. Ja. Kan man mellemnyde på andres vegne? Det tænker jeg godt, man kan. Ja. Altså, det må jeg godt... Skal man gøre dem opmærksom på det, eller...? Nej, jeg synes godt bare, man kan sådan stille og roligt sidde og nyde. Kan man som bokser mellemnyde en kamp? Jamen, gør de det, når de ligger på, når de lige ligger der til tællingen, altså, og så mellemnyder de lige, at de kan rejse sig, det, og så fortsætte? Det kan faktisk godt være. Det tænker jeg måske. Måske i virkeligheden er mange bokser, de er jo pensionerede landmænd. Altså, de bliver landmænd efter, de er færdige som bokser, eller hvad? Nej, først landmænd, og det er jo der, hvor de ligesom får opbygget kompetencen i og mellemnyde. Der har de jo haft rigtig god tid til at sidde derude på stenen bag marken. Så der kender de begrebet mellemnyde. Så når de så bliver udsat for den inde i bokseringen, så ved de jo godt, hvad de skal gøre. Men tror du, de gør det med vilje så? Lad den gå rent ind i stedet for lige at have paraderne op? Ja, det kan godt være, det kilder lidt i kæverne. Jeg tænker, at boksning, det er måske også på listen over, hvor praktisk det er. Ja. Det er måske ikke lige det sted, man bør gøre det. Nej. Men vi ved det ikke. Det kan være, at de nyder lige at lige få luft. Så længe de ligger dernede, så bliver de jo heller ikke ramt, tænker jeg. Der er ikke nogen, der sparker eller slår. Nej. Nej. Et andet sted, jeg kan komme i tanke om, det er jo fartsyndere. Nu er der jo kommet de her nye regler for vanvidskørsel, at hvis man kører over 200 km i timen, så får man jo snuppet sit køretøj. Og hvis vi har tænkt eksempel, at man har kommet til at låne fars bil, sætter nålen op på 235 km i timen, der vil jo være et moment her, hvor man ligesom nyder det i fuld drag, at så længe man ikke bliver snuppet, så er bilen intakt. Og det er ens forhold med far også? Ja. Ja. Og det kan man jo godt nyde. Ja. Og ligesom at sætte den lidt på spil. Tror du også, de nyder det så, når de nåede de 100 km i timen, hvor man må køre 50? Altså mellemnyder de lige, og så får speederen lige det sidste tak op? Det eneste sted, jeg kunne komme i tanke om, og hvor man ville kunne mellemnyde det, det ville være, hvis accelerationen den er enorm vild. Ja. Så det at nå fra 0 til 101, at det går på 3,2 sekunder, så tror jeg godt, man kan nyde det. Men stille og roligt på en halv formiddag og få den op på 100 km i timen, det tror jeg ikke vil være nyde. Nej, men jeg tænkte på, hvis man rammer de 100 og så tænker, jeg nyder lige de 100 km i timen, hvor jeg må køre 50 eller 30, eller hvor meget man må køre, og så... jogger man sømmet i bund, og så får man den op over de 200. Ja, men i virkeligheden, hvis du kører 100, hvor du må køre 50, så er den jo allerede gal igen. Så der har du jo nået dit maksimum. Ja, ja. Så er bilen jo væk. Så længe du ikke bliver stoppet. Ikke? Ja, der mellemnyder man. Ja. Hvorfor sidder vi ikke i solen? Jamen det ved jeg ikke, men vi kan jo også bare rykke over.
og så nyde, at der er skygge over på den anden side. Ja, det kunne vi. Skulle vi prøve det? Ja. Jeg venter på min medvært, Christian. Vi tager lige den her. Hvordan skal jeg hoppe ind? Nej, du skal ikke hoppe. Du skal bare sætte, fordi jeg klipper. Sådan, så bare lige pludselig, når jeg har gjort sådan her, så sidder du der. Kan du komme på andre eksempler, hvor det... Nej! Okay, det er fair nok. Ja. Ja. Der er gået lidt og mater i den. Og jeg tænker på, de forfaldte, altså sådan noget, gået sådan noget abandoned places, altså med de der, hvad hedder det, Elhøj og Kirchhoff i det. Nå, ja. Nul stjerner. Ej, jeg vil ikke sige, at det her det er jo ikke nul stjerner. Nej, det men det er jo sådan nogle forladte steder, ikke? Ja. Har du ikke set det, hvor de har gravet ned i den der ude i dyrehaven? Nej. Der er sådan en bunker. Nej. Så kom Prins Henrik lige pludselig. Du sagde, på vej ud til Indonesien. Så, det sagde du. Sagde du var på vej ud. Så, hvor var det så på vej? Så har det ikke været i Indonesien, så har det været et andet land. Nej, men på vej, så har det jo været halvvejs. Og så har det været så er det mellemnyt der. Yes. Fik du billeder igen nu? Ja. Ja.